Nej, der er nok på. Nej, hvem var det, der kom først? Var det dig? Det var sådan lige 10 kilometer eller noget. Det er mere. Ja, 6, 8, 9, Hej Merle. Gift med mig lagt på tæerne, og vi har fået på hånden. Var det en hård tur? Ja. Har du cyklet med åben jakke? Ja, det kan du. Wow. Ja. Men vi har så lidt med. Ja, nej, så er noget med. Er det til mig? Far sagde, at jeg skulle ikke tage så meget, og de bare troede, at I har noget. Det har vi slet ikke. Så er det godt, vi købte Ja. noget, hva'? I har meget i den pose, der alligevel. Det er en Sten. Hvad er det? Har fået en sten. Tak. Går du rundt i din indesko udenfor? Ja, jeg er bare lige gået. Hej Selma. Jo, altså vi gik ud her for 5 minutter siden, der var jeg over ved FH. Jeg synes, du skal gå ind med det. Skynd dig at gå ind med det, inden vi åbner. Der er simpelthen så koldt. Hvad er det, du har? Ja, vi skal ind. Ja. Kom, Viola. Kom så, Viola. Viola. Det er også koldere nu, end det var i Bornmester. Ja.